Mit navn er Anna. Jeg underviser her i Nykøbing Falster. Jeg underviser i geografi og naturfag. Og verdensmål er en naturlig del af geografiundervisning. Et eksempel kunne være ansvarlig forbrug og produktion, hvor man kan følge en produktionskæde fra jord til bord. I min dansk undervisning har jeg læst en del klimalitteratur i år med holdet, som netop tager fokus på, hvordan vi i hvert fald i kunsten, at man begynder at se anderledes på menneskets forhold til naturen, hvor det tidligere altid har været mennesket i centrum, begynder man lige pludselig at sige, jamen, hvad nu hvis vi sætter naturen i centrum, og mennesket ikke længere er det agerende, det handlende aspekt af historien, men at det faktisk er naturen, der har magten. I vores afdeling i Nakskov sorterer vi affald. Her i foråret gik vi sammen med de øvrige campuset, Lolland Kommune, Nakskov Gymnasie og SELF, om at lave en lidt større sortering af affaldsordning. Nu bliver der sorteret i papir, plastikflasker og dåser samt restaffald. Jeg hedder Henrik Lund, og jeg er facility serviceleder her på VUC Storstrøms Næstvedafdeling. Vi har noget datasystem her, som gør, at vi har dagslysregulering herinde og almindelige pir lys herinde. Det betyder, at dagslysreguleringen betyder, at jo mere lys, der kommer udefra, jo mindre lys vil der være inde i lokalet, når det er til. Pir betyder selvfølgelig, at når vi forlader lokalet, vil der gå i det her tilfælde omkring 15 minutter, så slukker lyset automatisk og tænder først næste gang, der kommer ind, altså det, der hedder bevægelsescenter. Her fra foråret er vi kommet i den heldige situation, at vi har fået to ladestandere op ved campuset. To ladestandere, der tilsammen kan lade fire biler op ad gangen. Selve opsætningen har fundet sted via elektrikerlinjen på SELF, som har brugt opgaven som en del af et uddannelsesforløb. Vi har selvfølgelig solceller på taget for at passe på miljøet. Vores solcelleranlæg er 7 år gammel og har til dato produceret godt 44.000 kilowatt. Det betyder rigtig meget for mig, at VUC går op i vores forbrug og vores ressourcer. At VUC som institution sætter det gode eksempel. Og at VUC også gerne vil præge vores elever til at bidrage på en god måde i fremtiden.